Lancelot, født i 2005 og med et stangmål på 168 cm. Far er holstener hængsten Lordanos, der med et springindeks på 148 placerer sig helt i top. Selv vandt han samlet hans materialeprøve og debuterede som kun 7 års i S-springning. Lordanos er allerede far til 23 kårede sønner og er registreret med 37 afkom, der konkurrerer på S-niveau. Morfar er Ginsberg, der ligeledes topper springindekset med 137 og har hele 55 registrerede afkom på S-niveau. Lancelot har aflagt hans 35-dages test på Vilhelmsborg, hvor han blandt andet blev honoreret med 8 i kapacitet.